alle sammen, og mega mange gange velkommen til den her video, som jeg har ventet sindssygt længe på at filme. Det bliver en taste test på alt det her, jeg har søgt. Den kæmpe store target pose det her. Og den er, jeg ved ikke engang, om jeg kan vise, ja. Jeg kan nok ikke vise jer det vældet over det hele, men så synes jeg, har købt så meget den her gang. Jeg plejer at købe sådan 5-7 ting-agtigt til de her taste test videoer, om jeg har købt. Så meget med hjem fra USA, og det har søgt bare stødet på mit værelse i, ja, snart 2 måneder. Ej, vi har ikke været hjemme i 2 måneder, men sådan 1,5 måned mindst har vi i hvert fald været hjemme, og der har det stået. Og nu er jeg søgt bare klar til at smage på det. Der har lige været en hel masse, hvad hedder det, USA-videoer oppe, vlogs oppe og alt sådan noget, der skulle op. Og fordi jeg har haft sindssygt travlt med arbejde også, så jeg ikke har haft lige så meget tid til at filme, så det passede mig perfekt. Og jeg havde alle de her vlogs, jeg kunne komme op, som jeg virkelig har været glad for og stolt af også. Jeg synes, det er sindssygt hyggeligt. Så hvis ikke du har set dem endnu, så vil jeg anbefaler dig at hoppe ind og se dem. Selvfølgelig når du har set den her video først. Jeg tænker, jeg vil linke nogle af dem op i infokartsene, eller så laver jeg i hvert fald en playliste, som jeg vil linke, jeg tror det her op, så I kan hoppe ind og se de videoer, hvis I har lyst til det. Men i hvert fald skal den her video handle om alt det her slik, vi skal smage på, fordi det ved jeg, at I er så glade for. Det var der mange af jer, der skrev, at I også gerne vil se, nu hvor jeg skulle til USA. Så lad os egentlig bare komme i gang. Ja, inden jeg starter, vil jeg også bare lige sige, at jeg har faktisk lavet en amerikansk taste test før, hvor jeg fik en veninde til at købe noget med hjem til mig. Den vil selvfølgelig også være linket op i kort heroppe, hvis du kunne tænke dig at se den bagefter, men der smager jeg også på mange af de der helt typiske, klassiske amerikanske slik ting. Så hvis der er noget af det, I føler, I mangler i den her video, og I ikke har set, så kan det være, fordi jeg har smagt på dem i den anden video. Så den kan jeg også bruge at se bagefter, hvis I har lyst til det. Men nu synes jeg, vi skal komme i gang, fordi jeg er faktisk også lidt sulten, jeg har ikke fået frokost i dag, så det er jo perfekt. Skal vi ikke starte med den her, der lå lige øverst? Goldfish. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg tror bare, det er sådan nogle små kiks, der skulle smage lidt af noget cheddar. Jeg er ikke den største fan af ost, så jeg er en lille smule bange for det her. Og jeg tror, jeg har købt den i noget regnbuefarve, fordi jeg synes, det var lidt mere cute end de originale. De ser sådan her ud. Hvis jeg snakker lidt hurtigt, så beklager jeg meget, men det er fordi, der er virkelig mange ting, vi skal igennem. Jeg vil gerne undgå, at den her video bliver alt for lang, så jeg prøver sådan forholdsvis hurtigt at komme igennem alle tingene. Så det heller ikke bliver kedeligt for jer. Okay. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Prøv lige at tage et par stykker ud. De har forskellige farver her. Der har også nogle grønne og nogle blå og noget, men de ser sådan noget. Sådan her. Jeg tænker bare, at jeg smager dem, jeg lige har på hånden. Okay, så de smager som en helt normal sådan tør kiks, når du lige spiser dem først, hvilket jeg godt kan lide. Men til allersidst kommer der det der cheddar smag, som jeg ikke er særlig stor fan af. Hvilket nok primært er, fordi jeg ikke kan lide cheddar ost generelt. Det er en virkelig god snack, og især hvis du godt kan lide det. Jeg tænker, jeg vil rate dem fra 1 til 10, og den her, den får nok en 5'er, fordi sådan, den var rimelig standard, og jeg kunne meget godt lide starten af den, men så kom der den der ost eftersmag, som jeg ikke kunne lide. Så den får 5 ud af 10 stjerner herfra. Skal vi smage noget chokolade? Vi har nogle Whoppers her. Det var, jeg ved ikke, om det var noget, jeg havde hørt om før. Jeg synes bare, det lød ret lækkert. Vi kan se, der står malted milk balls, så jeg ved ikke, om det bare, det ligner lidt sådan noget Maltesers værk, men jeg kunne godt forestille mig, at det bare var sådan noget cremet noget, der var inde i. Jeg synes simpelthen, at de er sjove, at de kommer deres ting i sådan en papindpakning, så ligger de bare løst hernede. Jeg er bange for, at det er blevet for gammelt, men altså, nu må vi jo prøve. Eller smeltet. Det er sådan noget inde i. Det smager faktisk egentlig meget godt. Det smager, eller det, sådan, det minder fuldstændig som altså Maltesers. Wow, nu vælger jeg det hele. Fuldstændig samme konsistens som Maltesers og samme princip. Jeg vil dog sige, at jeg synes, Maltesers har faktisk en lille smule bedre smag end dem der. Men de er stadig gode alligevel, så jeg tror, jeg giver dem 8 ud af 10. Jeg har købt nogle forskellige barer, og de er rimelig smeltet. Som sagt, fordi der var mega varmt på mit værelse her i sommer. Her bliver jeg rigtig varmt. Hov, måske skulle lige vise jer, hvad det er for en, jeg begynder at åbne den. Det her, de er en Payday bar, hvilket jeg synes er ret grineren, at den hedder det. Men så er det med noget peanuts og noget karamel. Gud, der er meget mere karamel, end jeg havde regnet med. Jeg regnede med, at det var ligesom de der, man kan købe i 10'er. Der er sådan en helt stor, tyk klump karamel ind i midten. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Og så er der bare peanuts på. That's exciting. Ej, jeg mærker. Det smager faktisk egentlig fint nok. Det smager saltet peanuts, og så med det der karamel, som egentlig er meget godt til. Så det vil være sådan meget god snack, ikke bare hvis du har lyst til lidt sødt, men også lidt saltet, hvis du lige er en lille smule hungry. Nok ikke det sundeste ever at spise, men det smager meget godt. Jeg tror, jeg giver den 7 ud af 10, fordi det var ikke, du ved, noget ekstraordinært, men det var stadigvæk godt. Så ja, 7 ud af 10 til den. Jeg har købt de her, som jeg er mega excited på at smage. Jeg har smagt Sour Patch Kids før. Jeg tror måske, det var i den sidste amerikanske, hvad hedder det, taste test video. Men de her skulle være extreme. Og jeg ved ikke, om I kan huske det fra de andre videoer, men jeg elsker i hvert fald surt slik. Det er my favorite. Så jeg kan tåle ret meget, vil jeg sige. Og der skal meget til, før du ved, jeg begynder at lave ansigter og sådan noget, når jeg spiser surt slik. Okay, de ligger ned i en plastikpose.
Og godt nok ikke særlig mange, man får med her. Skal vi prøve en orange? Det plejer at være min favorite. Mm. Jeg elsker dem. De smager herregodt seriøst. Jeg synes, Sour Patch Kids smager godt normalt, men de der... Mm. De får sgu 10 ud af 10. Jeg synes virkelig, de var gode. Rigtig perfekt mængde sure, hvor man sådan alligevel laver grimasser, men ikke helt. Måske vil andre lave grimasser. Og så synes jeg bare, at det har en vild god vingummi smag også samtidig. Så de får et kæmpe thumbs up herfra. Woo! Skal vi smage nogle Cheetos? Igen er det så også med nacho smag, og dem her har jeg ikke smagt. Jeg har seriøst ventet så langt på at smage de her. Jeg ved, at der er rigtig mange amerikanere, der er rigtig glade for de her. Og jeg er ikke særlig glad for ostepops, eller osterejer, eller hvad det hedder. Jeg føler lidt, at det her det er nogenlunde det samme. Bare sådan en helt handicap-formel. Okay, det vil den ikke fokusere på. Nå. Men lad os smage. Gud! Ej! Det har overhovedet ikke samme konsistens som, som osterejer eller ostepops, eller hvad du vil kalde det. Okay, jo, det har lidt derhen, men det er mere hårdt. Okay, det var fuldstændig den konsistens. Jeg ved ikke, hvorfor de første to var det. Som sagt er jeg ikke glad for normale ostepops eller osterejer. Men de her er lidt mere crunchy i konsistensen, og de smager faktisk ikke helt lige så meget ost. Så dem kan jeg faktisk godt lide. Jeg tror ikke, jeg ville kunne spise mega mange af dem, fordi det er sådan osteting. Ikke dårligt. De får en 6 ud af 10. Skal vi smage en red wine? Det er altså virkelig nogle sjove ting, de kommer deres ting i. Nå, jeg fik glemmer hele tiden at vise det. Vi skal smage på red wines. Og hvad hedder det? Jeg har smagt dem, der hedder... hvad de hedder? Dem, der ligner dem her, men hedder noget andet. Twizzlers? Er det det, de hedder? Nej, det lugter dårligt. Seriøst, jeg ved ikke, hvordan de gemmer deres ting. Nu er den jo helt åben. Nå, det lugter virkelig ikke særlig godt. Let us taste. Okay, det her er mærkeligt. De smager af børnetandpasta. De smager fuldstændig af børnetandpasta, og jeg hader smagen af børnetandpasta. Det er så nasty, fordi det har sådan en lidt sød smag, men så alligevel er der sådan lidt mint inde over det, men det er meget svagt, og ja, det er weird. Den får en 3 ud af 10, fordi det var spiseligt, men nej tak. Jeg har den her, de tre musketerer. You're unstoppable. Og som I kan se, eller det ved jeg ikke, om I kan se, men den er i hvert fald blevet en lille smule mast og smeltet og weird. Satser på, at jeg kan få en bid af den alligevel. Okay, den er helt fucked ned i bunden her, så jeg tager den fra den pæne ende. Jo, whipped up fluffy chocolate on chocolate taste. Så det er sikkert sådan noget Milky Way-agtigt noget. Den ser sådan her ud. Helt normal chokoladebar. Mhm. Jeg sætter sig i tænderne. Mm. Den smagte fuldstændig ligesom en Milky Way, og jeg kan rigtig godt lide Milky Way. Hvis ikke den er smagt bedre, den var virkelig sådan cremet og lækker og virkelig god i smagen. Så jeg tror faktisk lidt, jeg er nødt til at give den en 9 ud af 10, fordi at den var virkelig god, den der musketerer bar ting. Den var virkelig, virkelig lækker faktisk, så thumbs up from here. Som jeg har sagt 10.000 gange nu, så jeg skal nok prøve at sige noget andet nu. Lad os smage. Okay, de er fuldstændig smeltet, eller hvad? Der er sådan tre, der rasler, og det er meningen, at de alle sammen skal rasle. Nå, men der står, at det her, det hedder Lemonhead, og det er Lemon Candy. De er helt stuck. Men nu kan I da se, hvordan de ser ud. Nå, lad os smage. Jeg har lige et par stykker af munden. Hvad skal man tygge på og kugge på? Nu skal jeg ikke tage mad i munden. Man kan se, ingrediens nummer 1, det er sukker, så det er bare rent sukker. De smager faktisk sindssygt godt. De smager virkelig meget citron. Igen, jeg forstår ikke, hvorfor de kommer med det her papting, det er totalt belastet. Prøv lige sådan bare åbne, og de kan bare vælte ud anytime. Men ej, det smager faktisk ret godt. Det var bedre, der var rigtig meget citronsmag. Jeg kan næsten helt mærke det stadig. Det er ret surt. Jeg tænker lidt, at denne her så får en 7 ud af 10, 8 ud af 10. En 8 ud af 10, for det smager faktisk ret godt. Jeg kan bedre lide surt slik i konsistens som vingummier, men det smager faktisk helt vildt godt. Så skal vi tage dem her så. M&M's med karamel. Og jeg har smagt M&M's med peanut butter og M&M's med nødder, du ved, de der standard peanut butter, som er faktisk virkelig godt. Men jeg har aldrig smagt dem med karamel. Jeg elsker, at de skriver 3 servings per pack, og det er faktisk bare så tiny den her, at man nemt kunne spise den ene person. De ser sådan her ud. Det er egentlig fornemt, at de er sådan på størrelse cirka med dem, hvor der er hasselnødder af, så lad os smage. Ej, jeg prøver lige at smage en helt først, og så bider vi en over bagefter. Det sidder helt klart også fast i tænderne.
Jeg tror det var flydende karamel, du ved, ligesom i sådan noget i dumle eller i smilchokolader, fordi det ligner det på billedet. Men det er mere sådan noget cherry karamel, ligesom karamel, der er i, ikke Toblerone, men i, jeg ved ikke hvad det er for noget, men I ved, den er ikke lige så flydende, så det er ikke sådan, du vil trække fra hinanden, og så den vil sådan være flydende og væltet over det hele. Nej, men den er god. Okay, de smager faktisk også ret godt. Jeg tror faktisk, jeg foretrækker, eller det gør jeg helt klart, jeg foretrækker M&M's med peanut butter eller plain. Det er bare irriterende, du ved, sådan noget, det hænger fast i tænderne. Og ja, men det var stadig godt, så den får en 7 ud af 10 også. Seriøst, hvorfor har jeg slet ikke valgt noget, der var dårligt? Okay, jo. Jeg tror, at det her bliver den klammeste af dem alle sammen. Også fordi jeg føler, at de er ret smeltede og ulækre. I kan lige få lov til at se dem. De hedder Trolley Sour Bite Octopus. Total nasty. Mega klam vinger, men prøv lige at se, hvor ulækre det ser ud. Og især fordi det ser lidt halvsmelt ud også. Det ser virkelig ikke særlig appetitligt ud. Så det var derfor, jeg tog dem. Jeg prøvede virkelig at vælge noget, der også var lidt ulækkert. Oh my god, det lugter dårligt. Det lugter seriøst. Det lugter mit værste mig. Ja, den her smag, det lugter ikke. Jeg hader den smag så meget. Hvad er det nu, der smager sådan? Det lugter sådan lidt af marcipan, men der er nogle vingummier, der smager sådan her. Var det ulækkert? Det lugter også lidt af modellervoks. Prøv lige at se den. Den ser der ikke på nogen som helst overhovedet måde i nogen som helst verden appetitlig ud. Jeg er nødt til lige at smage en anden farve også, fordi jeg tror, det er den her farve, der smager det her. Men nu har jeg bare ikke lyst til at spise den. Okay, jeg tager den hele munden på en gang, ikke? Fordi jeg lige skal få det overstået. Oh my god. Ej, hvor det smager den der i eftersmag. Hvorfor har jeg ikke taget noget vand med op? Hvor ulækkert. Konsistensen er nasty. Lugten er vold og klam. Eftersmagen er ulækker, og smagen er ikke stor. Og det er ikke engang surt. Alt det der sukkerværk, der var på, det var bare normalt sukker, det var ikke. Jeg giver den 1 ud af 10. Den her ved jeg, jeg elsker. Jeg har ikke smagt den før, men jeg elsker Reese's, og jeg elsker peanut butter og chokolade. Det her, det er Reese's Outrageous Pieces. Og det er så bare en chokoladebar, hvor de så har blandet, du ved, Reese's Pieces, som er sådan nogle små også peanut butter ting. Ind i chokoladebaren. Og Reese's Pieces smager sindssygt godt, og Reese's i sig selv smager godt. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg skal op og træne efter det her. Puh. Men det smager fandme godt. Okay, jeg må faktisk ærligt sige, at den var ikke lige så crazy sindssygt, som jeg havde forventet. Jeg havde regnet med, at den var en stensikker 10 ud af 10. Den var også god, men den var ikke en 10 ud af 10. Jeg tror, jeg kan bedre lide at spise Reese's sådan i sig selv. Og Reese's Pieces alene, end det der, det var som om, enten var der for meget chokolade, eller der var bare for meget. Og så med karamellen også, det blev ligesom for meget på en gang, hvor Reese's Pieces i sig selv er en 10 ud af 10, og Reese's Peanut Butter Cups også er en 10 ud af 10. Så jeg vil faktisk sige, at den smager godt, men den får kun en 8 ud af 10, fordi det er jo ikke kun, det er jo stadig godt, men den får en 8 ud af 10, fordi at det simpelthen bare dræbte for den. Det var for mange ting på en gang. Men det er lidt ærgerligt, men that's it. Last thing! Okay. Det her har jeg ventet så længe på at smage, og Olivia har også ventet så længe på at smage det, fordi at det var faktisk... Okay, de er også fuldstændig smadret. Det var noget af det allerførste, vi overhovedet købte derovre i USA, og vi har jo ikke måttet smage dem derovre, for jeg kunne ikke helt finde med at filme min tagstest derovre, men at filme den derhjemme. De blev så derhjemme, så nu har vi ventet. Vi har faktisk ventet 2 måneder på at få lov til at smage dem her. Så det tror jeg også, hun bliver ret excited over, at hun endelig kan få lov til at smage det. Men det er som sagt Oreos med latte smag. Og jeg er ikke den aller største fan af Oreos. Jeg synes ikke, det er noget ekstraordinært, som sagt. Men jeg tænker, at de smager ret godt med lattecreme. Og så har jeg faktisk også fundet ud af, at Oreo Thins, altså de tynde Oreos, kan jeg meget bedre lide end de tykke. Og så er det en ret grinerende indpakning, de har med det her. Jeg kan seriøst ikke købe en lille Oreo-pakke derovre. Det er ret nederen. Det dufter godt. Det dufter af kaffe. Oh my god. De ser sådan noget. Der er rigtig mange. Jeg spiser lige en til, for jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg skal bedømme den. Ej, hvor skulle jeg bare tage noget vand med op, så hvis jeg er helt tør i munden nu. Okay, lad mig sige det sådan. De smagte godt. Det er meget svært for mig at bedømme, når jeg ikke er sådan jordens allerstørste fan af Oreos. I don't know. Men man kunne godt smage, du ved, at det var med latte smag, så der kom en lille smule sådan kaffe. Aroma, hvilket var helt fint også. Jeg er ikke sådan sindssygt overwhelmed, så jeg tror, at den får en 7 ud af 10 også. Faktisk i gennemsnittet har mange af de her ting været en 7 ud af 10, hvis jeg skal være helt ærlig. Min yndlings, det var Sour Patch Kids Extreme. Det var seriøst voller godt. Og så den der musketeerbar, som smagte af Milky Way. Det var altså også lækkert. Og det værste, det var 100% sikkert de der motherfucker klamme. Små blæksprutter, og så Red Vines var jeg heller ikke den største fan af. Men ja, det var det for den her video. Jeg håber, at I nød af smad. Som sagt, giv videoen et kæmpe stort thumbs up, hvis du kunne lide den, og kunne tænke dig at se flere taste tests i fremtiden fra
andre rejser, jeg eventuelt kommer på. Og så håber I nyt at se med i USA-videoerne. Det er jo Halloween lige om lidt, hvis du ser den her lige, når den kommer ud. Så hvis du ser med til nu, så please kommentere nogle Halloween makeup video idéer nedenunder, fordi jeg elsker seriøst at lave dem. Og jeg vil rigtig gerne lave nogle til jer i år. Så smid endelig en masse forslag, fordi at jeg er en lille smule på bare bund. Så selvfølgelig abonner også, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at tænde for den lille klokke. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej! We'll be right back.